Velkommen til København, Europas grønne hovedstad 2014, hvor vi landede cirka 10 minutter før tid. Af sikkerhedsmæssige hensyn skal beholde sikkerhedsbæltet spændt, holde stolryg og bordet opslået, holde midtergangen og mødegangen fri for håndbagage, og lade mobiltelefoner og andet elektronisk udstyr forblive i flight mode, indtil skiltet med sikkerhedsbæltet er slukket. Når du åbner bagagehylden, så gør det forsigtigt, så bagagen ikke falder ud. Inden du forlader flyet, bedes du tjekke sædet, luften og bagagehylden, så du ikke efterlader noget ombord. Rygning er først tilladt, når du befinder dig i et rygeområde. Kaptajn Kruse med sætningen håber du har haft behagelig flyvning med SAS og Star Alliance. Vi siger tak for denne gang og håber på et snarligt gensyn og ønsker en rigtig god weekend. Welcome to Copenhagen, European Green Capital 2014, where we landed ahead of the scheduled arrival time. For safety reasons, please remain seated with your seatbelt fastened. Keep seat back table upright. The aisle and emergency exits free of